Fra nu af, der kommer det til at blive all in på tumbling. Alt hvad jeg foretager mig. Så jeg kommer til at have 5-6 tumblingtræninger om ugen. Jeg kommer til at have 4 styrketræninger. Jeg kommer til at have noget bevægelsesmønstre i forhold til noget afspænding. Nogle gange om ugen. Jeg kommer til at have noget cardio. Ja, der kommer til at være mange træninger. Et sted mellem 10-13 træninger vil jeg gætte på. Jeg har et stort team i ryggen den her gang. Jeg har blandt andet dig, som træner i tumbling. Jeg har dig som fysisk vejleder, så jeg ikke selv skal stå for det. Jeg har Jesper Friis som mental træner, og så har jeg Mads som fysioterapeut. Så det er holdet bag det her comeback. Jamen altså, hvis man har lyst til at følge med, så kan man glæde sig til, at jeg prøver at forklare så mange af de ting, som jeg går med og tænker på. Man kan følge med på hele rejsen, fordi jeg har tænkt mig at forsøge at dokumentere comebacket så godt som muligt. Også fordi, at det gerne skulle være en ting, jeg kan huske tilbage på og mindes som en mega fed ting.